Vi vil gerne lige på teamets vejen starte med at beklage. Der er lidt billeder fra GoPro-kameraer, som åbenbart har indstillet sig selv. Og nogle er fuldbilleder, nogle er smalbilleder. Vi beklager meget fejlen. Godmorgen derude. William og jeg i dag her, vi har smuttet en tur ind i Karstrup Kalkgrav, og vi tænkte, at vi lige skulle have lov til at prøve det for sidste gang vi var her. Jeg var her første gang for 1,5 måneds tid siden, sammen med Trout Hunter Production, hvor vi havde rigtig godt fiskeri herinde. Og så var vi herinde, var det ikke weekenden efter? Jo. Weekenden efter, og der fik vi en enkelt fisk. De var rigtig, rigtig svære, og vi har gået og tænkt, skal vi ikke, skal vi? Nu gør vi det. Og jeg håber virkelig på noget godt fiskeri i dag, så vejret er med os. Det hele er fint. Der er masser af fiskere. Vi ser dem svømme rundt alle vejen her. Så vi kæmper igennem. Ja, jamen god dag derude. Shit. Vi prøver lige ud med lidt Præsten Vejet her. Gul og sort. Så vi ikke kan få dem i tale på den måde. Der svømmer ind i det. Der er tyk. Ja, alle vejen. Man skal bare have dem i gang her. Den er lidt mindre en af slagsen end de andre, vi har set. Ja. Men så de går åbenbart lidt... Jeg går også og fisker med en gul og sort. Det er bare en twister. Jeg vil nok, det kun er også der er indtil videre. Og var der ikke en mere? Jo, jeg tror, der står en dernede, ham med lommelygten, eller ham vi også mødte op, Ja. hvor vi købte fiskekort op. Ja. Men ellers så er vi nok de eneste, altså ude over ham, tror jeg. Ja. Jeg lige kan se rundt omkring. Ja. Vi var også kørt tidligt, mand. Ja, vi kørte ret tidligt. Hvad var klokken, da vi kørte hjemmefra? 3:15 eller sådan. Ja. Så jo, det er også først på morgenen, vi har været afsted. Ja. Men sådan er det. Ja. Vi skal på festtur der. Ui! Ui. Der var glad. Au, for satan i knæ. Er det okay? Ui! Jeg håber, vi fik det på kamera. Hvad? Jeg håber, vi fik det på kamera. Det gjorde vi. Så er der fisk. Ui, den kom godt nok også hårdt. Ja, Jimmy også fisk på. Den kom hårdt. Og hallo. Så er der fisk. Så var den der. Ui. Nej, den er oppe sgu af. Ej, der var hug. Nej, der er fisk på. Der er fisk på. Fisk. Ui. Fin fisk. Fin fisk. Det er rigtig fin fisk, den her.
De er godt nok livlige. Det er helt vildt, mand. De ved, at man vil gerne... De vil gerne lege. Der er godt nok trækkraft i dem herinde. Det er helt vanvittigt. Godt fisk. Så er der fisk. To minutter. Nå, det er så færdigt. Der er en livlig. Der er hug. Hvor er du sød. Færdig. Den kom godt nok. Det er en grå, orange og sort. Jo. Den har jeg faktisk haft ret meget held med. Det gjorde vi. Det var dejligt. Ja. Det er ret fedt. Selv de små der, de kæmper altså satan. Ja. Godt fisk. Det er faktisk en ret pæn en fisk, den der. Ja, det er den faktisk. Ja. Det er godt nok fedt, det her. Galt og knald på de fisk, ja. Ja, det tænker jeg. Der er fisk. Der er fisk. Ej, det er altså også en ret fin fisk. Og så blev der altså lige tid til at få lidt foder. Skal man altså huske ikke, at man får dårlig mave, når man render rundt der. Det er ikke særlig sjovt. Så så er der fisk. Er der fisk? Ja. Ej, nu er jeg lige kastet ud. Jiha, William! Nyd det, jeg hiver lige ind. Sådan. Ja, den er okay. Ah, jeg hiver lige ind og hjælper den. Ej, vi skal lige have. Her. Han har taget den godt. Sidder klokket af en. Ja. Lige et øjeblik. Den er fed. Den der er din net til det her. Hvad? Den er chubby. Ej, det er en klumpfisk, far. Her. Du selv få nettet. Den er fin. Husk at lade være. Nej, Så fik jeg altså en rigtig fed regnburet her, mand. Den tog den bare helt inde ved kanten. Det var mega fedt. Taget på en Preston Wire i gul og blå. Den er altså virkelig fed, den her.
og lige se en basse. Den er kort, men den er tyk. Ja, så blev vi altså færdige herinde i Karstrup Kalkgrav, mig og William, og der var godt nok været smæk på i dag. Jeg ved ikke, hvad der var oppe at vende. 13, 14, 15 fisk eller sådan noget. Og ja, det har godt nok været en vild dag, og kan varmt anbefale Karstrup Kalkgrav. Så vil du have gang i at flex på klingen en dag, så synes jeg helt sikkert, du skal tage dig med derind. Det er bare op på Create-tanken inde ved afkørslen, inde ved McDonald's. Køb et dagskort. Og så ser jeg komme ind og få fisket lidt, fordi ja, wow, det er godt nok vildt derinde. Og rigtig, rigtig mange gange tak, fordi I gad at se den her video, og husk at like og subscribe, så vi kan lave mange flere videoer til jer derude. Og så blive bedre til at lave videoer. Så knæk og bræk derude.